Jeg hedder Ditte Marie Vestergaard. Jeg hedder Nikolaj Hente. Jeg hedder Aisha. Jeg hedder Christoffer. Jeg hedder Jeppe. Jeg hedder Rebecca. Jeg hedder Ingeborg. Når jeg kommer ud og bliver færdig, glæder jeg mig rigtig meget til at komme ud i en virksomhed og arbejde med værdiskabelse for slutbrugeren. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og prøve mine evner inden for konceptudvikling og konkurrenceafdelingerne. Jeg skal arbejde med spiludvikling og vidensformidling. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og få hænderne ned i skidtet og give nogle rigtig gode byrum tilbage til folk. Jeg glæder mig til at komme ud i en virkelighed, hvor jeg møder nogle virkelig, virkelig krav. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og puste lidt liv i en tegnestue. Jeg glæder mig til at komme ud i virkeligheden og møde de her fortællinger, som arkitekturen rummer.